Mix. Det er, hvor man får 5 minutter. 2 pladespillere og en mixer, og så kan man tage sig åndssvagt i 5 minutter. Gennem beviser man den, der kan sætte en masse plader sammen til et mix, sådan så det i sig selv giver en helhed, ligesom et stykke musik. Er du ved at være nervøs? Lidt. Var du nervøs? Det ved jeg ikke. For at tabe. Til DJ Noise? Ja, lidt. Hvorfor er du bange for at tabe til ham? Det ved jeg ikke. Det er jeg heller ikke. Altså, jeg er ikke bange for at tabe. Altså, jeg kunne bare godt tænke mig at vinde igen. Det kunne han også. Splice-tape. Fordi så behøver jeg ikke at bruge høretelefoner. Så nu ved jeg, når jeg har sat mærket, hvis det ikke rykker så på grund af varme i løbet af aften, så ved jeg, at så, når jeg kører den ned af rampen, så er den på det sted, jeg skal bruge. Efter Norges vandt, så er Danmark blevet placeret på Mixland-kortet. Det vil sige, at når der kommer en fra Danmark, så bliver han ikke bare beregnet som en anden tumpe. Så regner det med, at det er en, du ved, at nu døde jeg igen. En af verdens bedste. Hvad er det værste, der kan ske op på scenen? Det er, hvis man skal skide. Det er det værste, det er ikke engang løgn. Det her, det foregår enten her eller her. Jeg tror virkelig, at mange folk måske forventer så meget til mig. Altså efter alt, hvad der stod i Ekstrabladet og alle de andre steder, ikke? Altså alt, hvad folk har sagt rundt omkring. Men jeg prøver at lade være at tænke for meget på det. Og så bare lave mine normale rutiner, ikke? Fordi altså, det er jo ikke noget, jeg har opnået, hvad jeg vil opnå i New York. I'm through, nigga. Det er 50-50, altså. Dommeren tænder altid på Kim, når han står og vifter med armene, det ved jeg. Også plus, han har fået alt det der, hvad det hedder, promotion lige op til i hvad det hedder, Ekstrabladet, ikke? Det er et pænt billede. Ja. Sådan en hel side. Vil du da tro noget? Ja, kunne gøre det så, altså. Vi er jo begge to pisse gode, altså. Selvfølgelig gør jeg det. Jeg er lommefuld af et helt nyt mix til finalen. Det har jeg. Der er uenige, hvis jeg siger, at finalen var mellem Knud og Noise. Ja, hej. Det var dem, der skulle vinde. Okay, hvad hedder det? Er der nogen, der er uenige, hvis Knud blev nummer 2? Ja, jeg har Jeg prøver så lægger jeg kan gerne sige noget. At Knud gør, han laver samme ting i det første mix, og det der han også anden gang. Det er sådan, når jeg så han kom ind med et helt nyt mix. Ja, men det er lige meget. Nej, det er sgu ej. Det gider vi ikke diskutere. Peder og Thomas har Knud som vinder, er også der her. Okay, der er Knud som vinder. Okay, hvem har Knud som vinder? Hånden op. Hvem har Nøje som vinder? Hånden op. Okay, Nøjes vinder. Okay, nu har jeg fået at vide af dommerne, at Nøjes han har vundet, ikke? Og det er også okay, jeg ville bøje mig for det, hvis det var, jeg synes, han var bedre, ikke? Men altså, helt ærligt. Han lavede noget, som vi har lavet
både i 92 og i 93. Og så siger han bare 92, 93 song. Det er okay, han laver det. Og folk her, de fatter alligevel ikke, at det er noget, vi har lavet før, vel? Fordi at de har jo ikke hørt det. Vi var jo rivaler, altså, men alle de er på... altså, folk har altid været på... Altså, de elsker, når han fægter rundt med armene og sådan noget. Det er Kuner, der kan godt lide Norris. Jeg synes også, han er federe end ham i aften, altså. Han havde fået den respekt, hvis han havde gjort sig fortjent til det, men han kan ikke få den nu.